Nej, for helvede, John. Dårlig idé, dårlig idé. Og klar. Dårlig idé. Note to self, dårlig idé. Ej, hvor er det dumt. Hey. Nu ringer Julia. Hello. Hello. Der er champagne på is, så hurry the fuck up. Okay, vi ses, John. Mig og John skal nemlig til Marilis, hvor de har det her lækre, lækre strandhotel, hvor vi skal have sådan en spa weekend. Og det bliver mega dejligt. På trods af, at jeg har feber. Jeg har det ikke så godt. Men jeg tror, det er rigtig godt for mig at komme lidt væk. Nu bliver kursen sat mod Helsingør. Kæft, det er skønt det her. Jeg er lige alt mit lort. Vejret er seriøst fabulous i dag, og mit hår er lige det modsatte fabulous. Er vi her? Her er vildt dejligt vejr, så jeg glæder mig bare til at komme ind. Og Julia, hun er her faktisk allerede, fordi hun var i Helsingør allerede i forvejen. Så hun er før mig, fordi jeg var lidt langsom, fordi jeg har det ikke så godt. Look how nice. Ja, yeah, nu finder vi det rigtige rum. It can. Det er det rigtige rum. Hello. Jeg tager altså medarbejderelevatoren. Idiot. Hvad kan der ske? Ej, hvor dejligt. Så dejligt, så venter på, at der var savlet over champagne. Kære Simone, velkommen til. Åh, det er Simone. Ej, hvor er det luks. Har du et noget der? Nej, nej. Oh my god. Ja, jeg vidste, det var. Okay, det var godt. Oh my god, ja. Og det er lige godt for mig, jeg sad og stod en sygt lang tid, så jeg sådan, gud, det er Kronborg. Ja, okay. Jeg kørte helt der. Langt, var sådan, hvordan har jeg været i Helsingør og ikke set Kronborg nu? Ej, John. Ja. Ej, hvor fucking dejligt. Ja, ikke hyggeligt. Nå, vil du have den her skær? Ja, jeg har aldrig prøvet det faktisk i mit liv. Har du aldrig prøvet det? Nej, jeg kan godt gøre det udenfor så. Jo. Har du aldrig prøvet det? Nej, det har jeg faktisk aldrig prøvet. Jamen for fanden. Men måske er der en grund til det, fordi jeg måske er retarderet til det. Det kunne godt tænkes. Det tænkes. Ej, Julia, skal jeg måske bare... Bare ikke aim den i vores retning. Men bare sådan her? Det er ikke sikkert, at den flyver. Er det bare sådan her? Jo, jo. Hvis vi ryste på? Nej, du skal ikke ryste ned, så flyver det. Nej, så helvede, John. Dårlig idé, dårlig idé. Det er lidt. Og klar. Dårlig idé. Note to self, dårlig idé. Ej, hvor er det dumt. Just pour. Pour some sugar. Ja, det var da meget godt til faktisk. Så kan du sige, at du har gjort det i dit liv, ikke? Woohoo! Oh my god, John. Det er sgu da fucking sygt til dig, jeg er. Jeg har øjemål, så det batter. Åh, oh gud. Jeg har lige spist nogle af de der små kugler med sådan noget indeni. Det smager virkelig, virkelig godt. Det er faktisk meget næsten spist alle snacks, men det er bare... Det smager helt godt. Det har virkelig, virkelig rart og virkelig dejligt og... Men jeg siger, at jeg kan se dig gennem vinduet. Kan du se mig gennem vinduet? Nej, jeg siger, jeg mener bare, jeg kan se ind til toilettet. Ej, så vi kommer op, der er der sådan en lille goodie bag. Så vi får sådan en, jeg kan ikke huske, hvad man siger det der. Kamameshu, kamameo. Sad body scrub. So nice. Hvorfor er det altid, at jeg altid sover længst væk fra døren? Det er fordi, at du tænker, at hvis nu der kommer nogen om natten, enten slår os ihjel, eller spiser os, eller røver os, eller sådan noget, så er jeg det første bytte. Så vil du hellere ligge længere væk. Idiot. Friendship goals. Jeg er bange for, at folk kommer og kidnapper os eller andet, og så har jeg det sådan, okay, så er Julie ved at sove først. Det værste, ikke? Da jeg var på ferie med Frederik, der brugte jeg helt samme logik hver gang. Jeg var sådan, Frederik, du ligger tættest på døren. Men det er fordi, sådan, i vores mig og Julies forhold, der er det sådan, Julie, hun er beskytteren. Jeg, altså, jeg, du ved, jeg er den logiske, jeg redder os med mine hjerneudsituationer. Hvis det bliver mere sådan fysisk, så er det Julie, der redder os ud af situationer. Så har det sådan, det giver mig mening, og hun ligger tæt på døren. Så kommer man lige efter, man har været nede på tanken og hentet snacks, og så ligger rotten som en pølse i et svøb. Hej, der er snacks. Oh. Er lidet hårdt, eller er lidet godt? Nej, lidet godt. Det er det bedste sted, man pølse i svøb, det her. Ja. Det er også det, når man, det eneste, man bærer om på tanken, det er en iste. Så er der noget om lidet, ikke? Jeg skal ned og drikke mere champagne, kan jeg godt mærke. Vi er jo på et spa-hotel, så selvfølgelig skal man have en badedragt på. Eller og John ser mega lækker ud i sin bad. Vi har nu også badedragte og feeling ourselves, and it was very nice. Så jeg har lige fyldt med en badedragt, og det første gang jeg badedragt på i rigtig mange år, og det ved jeg sgu ikke lige. En! Har du hørt den der Macklemore og en milliard andre, den er These Days? Nej, tror jeg ikke. Det er min nye yndlingssang, det bliver vores sommersang. Fordi mit hår er vådt nu. Din hår er vådt. Og det er sådan lidt whatever, ikke? Åh! Åh! Ej, lige nu man tænker sådan, slick back hair, looking great. Og i virkeligheden så er det bare sådan, ej, du er smuk. Jeg synes, du er virkelig flot lige nu. That in the horizon. Kronborg. Kronborg. Ja. Hvad er deres lige en død stiv røg? Man kommer op med håndklæde. Ja, okay. Mig er jo rigtig dumme, fordi vi har ikke en håndklæde på værelset, og det er jo på værelset, når man har håndklæde.
Så vi er fuldstændig våde, og good luck. Er min røv helt våd allerede? Lidt smule. Sådan er vi gennem et håndklæde, mand. Jeg bruger den. Man kan næsten ikke se den våde røv nu. Næsten ikke. Okay. Kun sådan lidt vådt ned ad benene. Wow. Vi er meget våde. Hvorfor har de heller ikke hun glædet opstøjning? Vi havde en middagsreservation for sådan 10 minutter siden. John hun siger altid, at hun er fast and furious, og jeg er den langsomme i forholdet. Det er jeg også, mate. Det her er et bevis på, at det er en stor fed løgn, fordi jeg har været klar de sidste 10 minutter, eller sådan noget, og har så chillet på sengen. Og Johns situation er det her. Don't even. Go ahead. Prøv, jeg ved bad. But you look so beautiful. Det her er mit outfit i aften. Jeg har min lille røde taske på. Så har jeg en bukstrak på fra H&M, og så har jeg New Balance sko. Super chilleren. Jeg ringer til Johnny i går, så er jeg sådan, skal vi være pæne i morgen? Så er Simone sådan, hvad med comfortable pæne? Så det er comfortable pæne, vi går efter. Let's do this. Let's drink some wine and have some fun. Let's have some fun. This beat is sick. I wanna take a ride on your disco stick. Klokken er 7:15, og vi finder til vores dinner reservation. Se. Beautiful view. Jeg tror, du har meget par på. Så sidder vi inde på deres virkelig lækre restaurant. Der er det ventetesten. Der er 4 hovedretter. Ja. Hvilken af dem vælger jeg? Du tager den nederste. Entrecote. Du tager den dyreste. Nå nej, det er ikke det, det ligger i. Det ligger i, og det er kød. Er det, at man sidder og fører en samtale om rigtig mange private ting, fordi ens bordmakker, der lige sad ved siden af, taler engelsk. De sad full on snakket engelsk hele vejen igennem, så Simon og jeg, vi sidder med pikirten. Ikke, altså, vi holder altså ikke tilbage med at bruge alle mulige mærkelige termer og snakke meget, meget, meget intimt og privat. Indtil han lige pludselig siger, må vi godt bede om regningen? Det var full on dansk. Hvorfor skal det altså for os med det? Jeg ved det ikke. Nå, nu ved han en masse ting om Julie og mig, og det er okay. Yes. Så går vi lige på vores aftensmad, som var så god. Nå, det var mega god mad. Virkelig anbefalesværdigt. Jeg tror også, vi tager hernede en anden gang, hvorfor vi får med, for det smager fandme godt. Og Nanna, hun er kommet og joinet! Så med. Ej, jeg skulle også, jeg er halv gravid, mand. Jeg har aldrig haft sådan en slem fugle. Jeg havde ikke engang plads til dessert. Det var sad og live lige, så. Hello friends, de er lige ude at tage noget luft og drikke glas vin og nyde udsigten. Det var ikke grimme. Stop! Og jeg står lige herinde, og har lige taget Jyres, hvad hedder det, bluse på. Så er totalt meget bukser til det her look. Tak, John. Der er sådan lidt røvhalsbukser, eller hvad hedder det, hængerøvhalsbukser. Nå, i hvert fald, så er jeg ligesom lidt træt. Hej, hej. De er uden for at drikke svin, og jeg er inden for at sove, tror jeg. Så nu ligger jeg mig i sengen, hygger, og så kan jeg høre deres samtale, så det bliver, man føler sgu lidt mellem en del af det. Åh, shit. Godmorgen, friends. Klokken er 7:30 eller sådan noget, og det er the next day, og vi kan ikke få John op. Eller jeg kan ikke få John op. John. Prøv at se en smuk dag, det er. God morgen. Lige nu er vi på vej ned til morgenmad. The struggle is real, man. The struggle is real getting up this morning. Præcis. Ja, okay. Prøv her. Jeg havde det rigtig hyggeligt, og det er typisk hyggeligt. Jeg må op fucking tidligt. Jeg er bare chill. Men vi har sat væk ud til 7:15. Jeg stod op, fløj op, gik ud, børste tænder, lagde mig op og sådan, så kom jeg ind, og så Simone bare død. Yes. Men altså, jeg var også, vi var også enige i går om, at jeg synes bare 7:15 måske lige var presset lidt. Det er så sandt. Vacation. Og vi skal ned og spise morgenmad nu, og så skal vi have en massage. Jeg er så excited. Vi skal massage. Jeg har engang sagt, tror jeg, at vi skal have massage. En team massage. Og jeg glæder mig så meget. Morgenmad, og vi skal ned og have massage nu. Det var en mega god morgenmad. De havde seriøst alt vel med dem, og så meget frugt. Og nu så John herude og venter på mig, og skal vi have en times massage. Åh, oh, shit, du, jeg troede, du sad derhen. Hej. Men lige ved herinde, jeg føler virkelig, at jeg ligner en, der er blevet trådt på. Ja, det er rart, at sætte nogen sådan op på.
pizza. Ja, vi begge tager også lidt. Føler så træt. Jeg kan godt lide det, du er. Så er det tid til at tjekke ud. Så er der en mand lige derude. Lidt akavet skudt vlog, er det ikke det? Jeg vil lige vise jer udsigten fra sidste gang, men jeg kommer ikke til at tale derude, for der sidder en mand og en dame. Men nu tror jeg, at vi tager hjem af, fordi vi skal tjekke ud. Det har været mega, mega, mega dejligt ophold. Vi skal 100 tilbage snart. Og så jeg tror, vi skal ned og spise her snart igen, fordi det var fandme godt. Og ja, det var rigtig dejligt. Mm. Virkelig vil sige, at man er en god sådan, lige sådan getaway. Så det sådan, så det ikke for langt væk, ikke? Så det er ret dejligt det her. Mm-hmm. Jeg er vildt træt. Ja, også mig. Vi vil sige tusind tak, fordi I ser med på den her video. Nu er mig og John smut hjem. Back to the duties. Lektier, arbejde. Yes. All the jazz. Og ses vi i min næste video. Peace out, Girl Scout. Okay.